Har du fanget en stor fisk? Ja, du har en stor fisk på måske endda. Okay, plaske sjaske. Den er i hvert fald mindst lige så stor som den vi fanger. De er stille, okay, jeg skal sætte den på siden. De er lige stille, jeg skal sætte den på siden, kan jeg lade? Ja. Den ser godt nok rimelig. Øj. Det er sgu helt i orden. Så nu kommer der. Ej, hvor er den stor. Der bliver meget hurtigt meget dybt, Rasmus. Og tænk dig at afkode den ned i vandet. Ja. Shit, det er stor. Så er det jo meget. Nu skvatter du ikke i, vel? Du skal altså kun en halv meter ud, så der bliver meget dybt. Få den op på land. Nej, hvor er den stor. Det er ikke bedre sted. Det er ligesom den, men det har ikke kigget efter. Det laveste sted, det kan da bare være det. Nej, ja. Så den her, så den ligger. Så. Tag lige en slapper, mand. Hiv den op på græsset, så tager den ikke skade af. Til nu roligt. Okay. Det er ikke så meget målbånd med, Bjarne. Nej, men det er Nå. Nej, Bjarke han vil gerne, eller Rasmus vil gerne have den ud igen, tror jeg. Skal jeg lige holde den? Og den nederste krog der, måske. Nej, vent, giv slip fra. Hvis den ryster hovedet, så skruer du dig selv bare, så du ved det. Ja. Jeg vil bare holde den væk fra fisken, så ikke den får endnu mere. Ja, den er tung, hva'? Vores er typer. Hold den kæft, Bjarne. Tyn var stille, mand. Lad os lige prøve lige at løfte den omgang. Jeg gigadyr, mand. Det er altså lige så stor den der, Bjarke. Ja, den er ikke lige så tyk. Han er sindssygt kræ. Fuck, hvor fedt, mand. Ja, det er da godt nok pænt stor. Det er de store dag i dag. Det er rigtig de store giders dag i dag, mand. Hold da op. Det er sgu en dejlig fisk, mand. Mm. Nu er jeg ud igen. Ja, folk. Så lige på, du skal ikke træde for langt ud, Ras. Du kan ikke selv ryge med, jo. Jeg kan ikke engang holde rundt og blive tale, mand. En fedbær. Forsigtigt. Så kom der ud. Det er vilde fisk i dag, det er. Nu glider den der ud af. Svømmer den der. Ja. Nej, der kom nogle bobler. Så lige nu. Der slog den med halen, hva'? Kom lige en mudderbunke der. Yes. Ja, det er lækkert. Det er fedt. Ja. Super. Det gør vi.